Vi bevæger os længere og længere ind i mosen og er nu kommet hen til en meget, meget smuk shelterplads, Jacob. Prøv lige at beskrive, hvad vi står ved her. Jeg har aldrig set noget lignende. Det er en meget, meget smuk sheltersplads, vi har, hvor at selve shelterne de er lavet i blokbyggeri. God gammeldags håndværk, og det er jo en fantastisk shelter, der kan tage mange mennesker. Og blokbyggeri, det er jo... Det er jo, hvor man tager runde stammer, og simpelthen skærer til, så de passer eksakt oven i hinanden, og på den måde virkelig får bygget nogle solide bjælkehuse her. Ja, det er en anden standard end det, vi er vant til. Fabelagtigt flot. Hvad kan man her, Jacob? Det siger næsten sig selv, man kan sove her jo, men hvad er det, spillereglerne er? Skal man bestille plads og reservere, og hvad skal man? Altså, grunden til, at de overhovedet er lagt her, er jo, at vildmosen er så stor, at vi mange gange ser folk være nødsaget til at tage en overnatning for at opleve det hele. Og vi er på privat jord her, men Aalborg Kommune har lavet en aftale med lodsejeren om brug af de her shelters som en helt almindelig offentlig plads. Ja. Man skal ikke reservere plads her, og kommer man til pladsen, er der også vand, toilet, der er brænde her, der står nogle bordbænkesæt, og som du kan se herovre midt imellem shelters, så er der en meget fin bålplads med fastmonteret grillrest. Så det er simpelthen lige til at flytte ind i det her? Fuldstændig. Så er alt, hvad man skal bruge. Er der andre shelterpladser end den her ude i mosen? Ja, der ligger en hen ved Lille Vildmose Centeret, og der har man så mulighed for at reservere den plads, og det er i fugleflugtslinje noget, der ligner 600-800 meter herfra. Så inden for kort afstand har vi nogle rigtig gode muligheder for, at man kan overnatte. Og hvad er der i de allernærmeste omgivelser her rundt omkring? For det er jo da også vigtigt, at man kan gå sådan en lille tur og se noget spændende her. Det er rigtigt. Lige ved siden af pladsen, der ligger der et lille vandhul. Og der har vi ofte, at vores gæster kommer og fortæller, at der er trækkende ender både morgen og aften til vandhullet, som man kan nyde, når man spiser morgenmaden. Og lydende. Ja, lydende ikke mindst, ja. Herligt. Lige ved siden af shelterpladsen er der også en mark, hvor der foregår spagnumproduktion. Ja. Og der kan man jo netop se, hvordan spagnum, som er den her mose, mosplante, som danner højmosen, hvordan den går igen i strukturen, og hvordan man ser planten blive brun, når det er sådan, den mister vandet. Og spagnum, det kender man jo hjemme fra haven, så nu kan man altså se, hvor det stammer fra. Lige nøjagtigt, det er alt sammen til produktion af, eller hvad skal man sige, jordforbedring, at man i dag anvender spagnummen. Nu starter de kolde aftener og nætter, og der var jo ikke lang tid, så begynder vi at få frost, og så er det stjernetid. Det er rigtigt, og der er flere grunde til at holde sig vågen om natten her i mosen. Vi har lavet nogle målinger herude, der faktisk viser, at Lille Vildmose er et af Danmarks mørkeste steder. Og det betyder, at fænomenet falsk lys fra blandt andet byer, det findes ikke herude. Og derfor er det et af de bedste steder i Danmark at opleve stjernenatten. Så der er ingen undskyldning for at blive hjemme? Man skal simpelthen herud og tage sig en nat og med en masse oplevelser. Masser af oplevelser. Og mens man kigger på stjernerne, så kan man jo være heldig at høre hjorten, der brøler i det fjerne. Og det er også, når vi har klare, kolde nætter. Ja, vi skal længere ind i mosen.